det tog kører fra jeres forstation. Det er Nærumbanen, der kører dernede. Nærumstation, Lyngby lokalstation. Og så det der station efter. Men nu har jeg så helt glemt det. Brede, det er det heller ikke. Det hedder ikke Brede station. Det tror jeg ikke. Det er så stationen efter måske. Brede ligger ikke dernede i bunden. Brede ligger længere oppe. Op ved Brede Torv og sådan noget. Det er der, jeg har gået og handlet 9 år jo. Og det er Frilandsmuseet her, der ligger en restaurant her, som jeg desværre aldrig har været inde på. Der. Jeg tænkte på at invitere min gamle mor ned og spise. Men det skal jo være snart jo, fordi hun fylder altså snart 80. Nej, jeg tænkte på, at jeg kunne sidde lidt i fred her og spise. Altså, jeg kan lige invitere min gamle mor på pizza og cola. Eller en burger op på grillen på torvet. Det er ikke sådan lige det. Men jeg har jo aldrig nogen penge, jo, og jeg bruger også mit penge sådan lidt alternativt. For eksempel, jeg bruger alle mine YouTube-penge til Anders Sandblader måske. Her om 10 dage. Det er den der byggeplads, som er låst nu. Og den vej til højre har jeg aldrig været nede på. Nej, jeg kunne, det er det, jeg tænkte på, det er jo hernede, jeg kan trække en gummibåd ned også jo. Altså, den der mølleovn går ud til Øresund. Jeg kunne godt have sådan en stor gummibåd på 70 kilo. Eller 100 kilo. Jeg kunne godt have sådan en helt stor gummibåd, sådan 4 meter lang der på 100 kilo. Og så trække den ned til den sø og mølleovn. Og så rummer man ikke på motor på mølleåen. Jeg kan så padle ud, mølleåen går ud ved Skodsborg. Nu har jeg snot i næsen. Jeg skal lige have det snot væk her. Sådan der. Nej, mølleåen går ud. Løber langs Rødvad og ud til Øresund. Så jeg kan godt få en gummibåd ud den vej. Og så har jeg selvfølgelig påhængsmotor og en tank, som jeg kan tænde, når jeg kommer ud på Øresund. Det kunne jeg nemlig. Jeg kunne godt have sådan en kæmpe gummibåd nede i min kælder. Sådan en på 110 kilo. Og man kan få sådan nogle elektriske pumper med batteri. Man kan puste sådan en gummibåd op der på en halv times tid. Det er så nok en del af Frilandsmuseet, det her. Det er jo staten, der ejer Frilandsmuseet. Yes. Det er til Frilandsmuseet, som ligger herinde jo, som jeg aldrig har været på. Det er jo helt åndssvagt jo, at jeg er YouTuber, og jeg aldrig har været her.
Jeg har været som barn her i 70'erne. Jeg har om sommeren været her med min mor og søster og set folkedans og sådan noget. Der er sådan nogle udendørs teater, hvor de har folkedans. Det havde de i hvert fald dengang i 70'erne. Det har jeg set. Jeg har også haft postkort med derfra. Jeg havde nogle postkort med sådan gamle klædedragter. De er så væk. Eller min mor har dem et eller andet sted. Altså, jeg har været her som barn, det har jeg. Det har jeg 70'erne, måske i slutningen af 70'erne. Som 12-årig i 78 eller sådan noget. 11-12-årig. Så der er 39 minutter tilbage på hukommelseskortet. Og det er mod Vium. Det, så man kan ikke bare sådan lige køre over her. Trafik fra venstre, står der. Ja, de kører op her, tror jeg. Det er en gammel tankstation. Det vil jeg da hellere. Jeg vil hellere have et kontor her på sådan en gammel tankstation. Nej, det kan være, at den virker stadigvæk her. Nej, jeg tror skam, de her brændstofstander, de virker. Nej, det er simpelthen en selvbetjeningstankstation. Jeg tror ikke, vi skal gå ud her. Så er vi altså på motorvejen her. Så skal vi i hvert fald ikke ud her. Må lige gå lidt tilbage, for de regner ikke med, at der står en cyklist her. Jeg tror det simpelthen, at det er en gammel tankstation med værksted hernede i bunden. Og sikkert ligger her siden 50'erne. Der ligger så et VVS-firma.
Jeg skal lige holde øje her. Nå, nødt til at køre rundt her. Og jeg kan ikke komme over her. Det er meget rodet kryds, det her. Hvis man kører bil, skal man i hvert fald lige kigge sig godt om her. Yes, jeg tror, vi har vand på linsen, men jeg bliver kørt hjemme endnu. Jeg skal lige prøve at tørre lidt af. Yes, jeg har kun lige, jeg har ikke noget papir eller om, jeg har et stofmundbind. Yes, men lad os trille hjem af. Jeg har optaget 67 minutter. Lad os bare komme gerne tættere på mit hjem nu. Jeg skal muligvis på toilettet inden alt for lang tid. Så om lidt så søger jeg sådan lidt hjem af. Så kommer nogen her. Ja, de er ved at bygge et eller andet der. Men ved du hvad, det må vi kigge på en anden dag, fordi jeg vil godt tænde hjemme på nu. Men så er vi på Virumgård. Altså Virumgård, det er det hele her. Det er hele området, der hedder Virumgård. Og så den der almennyttige boligafdeling, den hedder så også Virumgård. Og den der almennyttige Virumgård, det ligger altså spredt ud over hele området. Der er noget, der ligger helt bag Lidl. Så er der noget, der ligger en kilometer derfra. Eller halvanden, der er så langt. Altså fra Sovens Fri Station, og så gå i mørke hele vejen ned på enden der. Der er så langt. Lidl ligger heroppe jo.
altså man kommer godt fuld hjemme, sovnfri station, og så skal hjem til Vivumgård ned igennem her midt om natten, skide fuld. Det er altså, tror jeg godt tager en halv time eller sådan noget. Jeg skal kameraet lidt ned. Med mine briller. Briller også dukket lidt. Og derovre har vi højhusene. Der er ikke nogen penge på mit Mastercard, så kan ikke gå i Lille. Og her har vi plejehjem. Hvad det hedder, det ved jeg ikke, om det hedder Vivumgård plejehjem. Det kunne det godt gøre. Det er så deres spisesal, så vi kører ikke sådan lige helt tæt på. Men jeg skulle gerne videre, jeg skal ikke strande her for sådan for altid. Her hverken på kirkegården eller plejehjemmet. Så lad os komme ned til Lyngby. Det er alt for mange år, jeg har brugt her. Det er 10 år til oktober. Bare boet her og 2-3 år og så videre. Men det er jo ikke noget, man sådan bestemmer, når man er sådan en som mig der. Nej, når man er førtidspensionist og ikke har nogen penge, så bestemmer man ikke sådan altid, hvor man kommer til at bo. Så må man bare sådan tage, hvad man kan få. Som sagt, der står jeg så skrevet op 4 steder i København jo. Men der er så 30 års ventetid. Jeg står der 20 år. Men jeg står stadig der nummer mange hundrede. Lidl. Der er en, der siger, at der skulle være noget toilet her. Yes, jeg tror ikke, vi skal cykle her. Jeg tror ikke, der er sådan kun så lidt.